Kære alle, 2020 har været præget af restriktioner og nedlukninger på grund af den alvorlige pandemi, vi befinder os i. Corona er ikke blot en forfriskende øl. Corona er også en livsfarlig sygdom, som har kostet over 900 danskere livet. Sundhedsstyrelsen har kontaktet mig, og det er mig en ære at kunne sprede budskab om at stå sammen og bekæmpe covid-19. Det er ikke nogen nyhed, at vi skal holde afstand, spritte af og ikke samles med flere end 10. Men i stedet for at fokusere på det negative, så lad os i stedet for at fokusere på det positive. Jeg er en af de heldige, som endnu ikke har haft corona tæt inde på livet, men det er der mange andre, som har, hvilket gør mig oprigtigt ked af dem. At være isoleret eller blive isoleret fra omverdenen må være enormt ensomt. Jeg håber inderligt, at I alle holder hovedet og humøret op, samt følger Sundhedsstyrelsens anbefalinger, så vi snart kan samles med vores familie og venner igen. Jeg kan for eksempel rigtig godt lide at tage ud og spise med min kæreste, men i stedet for bestiller vi takeaway, som i dette. Så skal jeg tage mad. Det er lækkert med noget takeaway, hva' skat? Ja. Skål. Dem som følger mig, ved jeg elsker sushi, så selvfølgelig har vi bestilt en lækker omgang sushi. På den måde støtter vi de danske restauranter, samt slipper for opvasken herhjemme. Jeg kan for eksempel også rigtig godt lide at være sammen med min familie og venner, men i stedet for at møde fysisk, så planlægger vi FaceTime på aftalte tidspunkter. Vi spiser for eksempel aftensmad med vores forældre over FaceTime og mødes med vores venner online. Vi lever i en tid, hvor vi rigtig kan udnytte den digitale udvikling til vores fordel. Jeg ved, du og jeg kan klare det her, men vi kan kun klare det, hvis vi samarbejder. Lad os sprede budskabet, så vi kan gå et bedre 2021 i møde. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Pas godt på jer selv, og så må jeg have det, som I ser ud, pissegodt. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.